Det der, det er et spil, der ser klamt ud. Det er et spil, der ser creepy ud. Det går vi lige ind i, hva'? Det går vi lige alle sammen ind i. Ja, ja, jeg er blevet. Nej, nu stopper jeg. Øj. Og vi er inde. Vi går da der lige hen. Hvad er det her frø? No. Jeg ved ikke hvad det er. Jeg tror jeg ser værtsinger og tror de skal spille det her sammen. Det ser lidt bekendt ud på en video. Og nu har jeg ikke så mange fans. Så ja. Hvad er det? Okay. Vi skal videre. Kom, vi løber videre. Geni. Ja. Vi går lige videre, jo. Kom. Lige. Okay, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Ved du, hvad man skal, sådan lidt, sådan helt. Nå, tak. Tak for hjælpen. Tak. Skal du ikke op først? Ja, der er alle dudesen med her. Jeg tager da den her. Hvorfor er I alle sammen efter mig? Op her. Nej. Kom med lige op, tak. Okay, jeg tror hun gerne vil vente på hende, så hun vender hende der. Hvad mener du? Okay, så går vi da der. Altid gå lige ud. Sådan, det. Ad. Ja, nej. You creepy, bro. Kom, Marie. Hvad er det? Det er faktisk ikke så creepy, som man kunne forestille sig. Ad. Respekt. Respekt. Hvad?
Ad! Hun er sindssyg, hende her. I love you. You love you. Love me. Du underlig. Du er så lille. Jeg ved ikke, du har bemærket det, men jeg er altså en pige, ikke også? Og det er du også. Allesammen, det er uhyggeligt. Du er så ret klam, du er. Du er forelsket i mig, og... Kan du være sød og lade være med at følge efter mig? Tak. Fordi jeg kan altså ikke have det. Jeg kan ikke lide det. Enten gang er det fordi, det er en fyr, som der har valgt at være en pige. Eller så er det fordi, hun ikke kan se, at jeg er en pige. Hvor er det uhyggeligt, hun godt kunne lide mig. Er det den der? Jo, det er det ikke. Gå lige ind i den der. Nej, det er heller ikke. Du er lidt ubehagelig, du. Er forelsket i mig. Fordi, Nej. Er det? What is this? Hvad er det på? Lyserød hus holder på en hemmelighed. Vi tager der et hus til. Hvad er det? A, C, C, U. Hey. Er du dansk? Venner, jeg tror, vi har en dansker med. Nå, lol. Good. Godt. Skal vi op i det der grønne hus der, eller... Vi skal... Er det ikke det, mon? Jo. Godt nok en flop brutal, det der. Ja. Der har du ikke skrevet ordet op. Ah! Det var ikke så godt. Vi har en, der er forelsket i os, det bryder mig simpelthen ikke om. Det gør jeg altså ikke. No! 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 I die! I die to these monsters! Monster! Og Øster Lady has loved me. It's so stupid. Og I don't care, I say. I don't...
Jeg er ikke særlig god til at tale engelsk. Og nu er der en, der skriver M. Der er en, der skriver M i chatten. Se der. Se, der står M. Så ja. Det er uheldigt for mig. Det var ikke så godt. Jeg tror... at der går noget tid, før jeg skal også i seng nu, fordi klokken er... hvad er det nu? Som vi kan se der. Som vi kan se her, klokken 0002 eller 1. Når jeg får... ja. Det var det på den her video, alle sammen. Vi ses. I like me better when I'm